Hvor er vi nu? På torvet i Olinda. Her hvor vi spillede fodbold, der var dernede. Vildt at være tilbage igen. Skønt sted. Skønt sted. Jeg er kommet hjem igen. Den følelse jeg har. Nu vil jeg lave en TikTok. Velkommen til dagens vlog. I dag der skal vi til karneval her søndag. Solen skinner. Olinda. Det kan godt blive lidt presset i dag, så vi skal passe på hinanden. Der har tidligere været rigtig mange problemer, og det er typisk efter klokken 4. Men indtil da er vi tidligere oppe, vi skal have noget god mad. Vi har lige fået en kokosvand, vi skal være oppe i kirken her. Det er sjovt, fordi i Danmark, der ligger vi derhjemme og ser Netflix og slapper af om søndagen. Men i Brasilien, så er de sygt ligeglade med, at der er arbejde næste dag. Fordi den er den mest festlige dag om søndagen. Og den mest crazy dag. Det er nærmest at tage til Distortion bare hver søndag. Vlog, kom nu! Det de laver nu, det er, at de varmer op, fordi at det gør man bare typisk, før man kommer ud ligesom og går i gaderne, så varmer man op. Det er det, de laver nu. De varmer op. Ligesom et fodboldhold. De skal varme op, løbe frem og tilbage. Så varmer de her også op. Karneval starter her omkring om 10 minutter. Og stort set alle steder i byerne, der er der optoger, der starter her, og så mødes de, varmer op. Og det sker både her, det sker også nede på torvet, det sker herhen, overalt i byen. Og så lige pludselig så vender byen bare et stort show af masser af mennesker. Og du ved, folk klæder sig ud, tager billeder, fejrer søndagen, fejrer livet, fejrer glæden ved, at ikke jeg skulle tænke over alt for meget lort. Og det er det, jeg prøver at bevise lidt frem nu, tror jeg. Hvordan folk bare glæder sig til at spille noget musik og samles om det. Så alle aldre jo, det er jo voksne, det er jo børn, det er teenager, det er alt. Folk elsker karneval. Det er også derfor, vi er på det tidspunkt, fordi på et tidspunkt er det ikke sjovt længere. Så bliver det rigtig farligt. Noget, der er meget sjovt, det er, at folk kommer ned fra stranden af. Og på det der tidspunkt, hvor du ikke gider være på stranden mere, det er 3-tid, så har du drukket rigtig meget. Så der er nogen, der kommer op for at ødelægge festen, enten at drikke, eller stjæle, eller skyde, eller whatever. Så det er derfor, vi er her ret tidligt, ikke? Bare for at høre musik. Det er snart ved at være tid til, at karneval starter her i Olinda. Det kommer til at stikke helt af, og jeg er meget, meget spændt på at vise Oscar bag kameraet, hvordan det står til. Altså, det er jo sindssygt. Altså, det er Distortion om søndagen. Der er ikke nogen, der giver en flyvende fuck om, at de skal på arbejde i morgen. I Danmark, der ligger vi bare derhjemme og krasser. Det er bare noget helt andet her. Você vai sentir a emoção das ladeiras aqui, viu? Fica de olho aí. Vi starter lejen til. Vi starter lejen. Og der startede karneval. 2024 i Olinda. Det er kæmpe. Kom nu! Let's go! E pra mim, do natureza, beleza, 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 sem carnaval. Sede é baile de favela. Skål! Skål! Skål!